Vi er med, fordi vi er konstant på udkig efter talent. Vi har mange brands, vi har mange funktioner, og hvor det vigtigste for os, at det er de skarpeste knive i skuffen, som vi finder. Vores primære fokus i dag har været på designer og på indkøber, men vores vifte er bred, også i forhold til hvad der er for nogle profiler, vi leder efter. Så der har også været en god snakke med folk fra marketing og fra pattern design osv. Så det var en god snakke. Men altså igennem de snakker, vi har haft med talenterne og med de deltagende her, der har vi også fundet ud af, hvordan er kendskabsgraden til os som virksomhed. Hvad er det for noget, der rører sig hos dem? Hvad er det for noget, de fokuserer på igennem deres uddannelser og deres interesser? Og det er jo der, hvor vi netop skal matche det med de udfordringer, vi har som forretning nu her. Og også netop vise, hvad er det, vi kan tilbyde.